Det er mig en meget, meget stor glæde at kunne sige de følgende ord. Velkommen til Tour de France 2007. O'Grady har været i asfalten. Nej. Ej, hvorfor skal det lige ske det her? Jamen dog. Prøv at se tøjet fuldstændig revet i stykker på ryggen og på bagdelen af ham. O'Grady har været nede. Nummeret hænger og flagrer. Her sker det. Får lige fat i en af de her puder, der netop er sat op for at skærme. Ja, han er stoppet fuldstændig med at køre. Man ved godt, det taber man for meget ved. Lad os håbe, han ikke har slået sig. Ja, det er jo en tid, der ikke er til noget som helst, det her for Stuart O'Grady. Der sidder Vinokurov. Ja, nu begynder de altså at dumpe ud af bussen, de store navne. Men forberedelsen til sådan en prolog her, det er altså mellem 2 og 3 timer i morges. Altså en 70-100 km. Og så opvarmning en times tid, cirka nogen lidt mere. Cirka 40 km. Så kan man selv begynde at regne på det. Det er minimum 120-140 km, de får kørt, dem som rigtig forbereder det. 6 sejre som professionel. Ingen af dem har nogensinde været eller bliver nogensinde på enkeltstart. Men det er også lige meget, bare han vinder sine bjergetapper. Men prøv at se her. Det er jo ikke en mand, der bare skal ud og køre langsomt. Det er jo mand, der var fuldstændig lige så opsat, som når han skal køre en bjergetap. Og Alexander Vinokurov. Næste mand afsted. Måske manden, der er betegnet som den største favorit inden start til at vinde Tour de France. En mand af få ord. Han taler med benene. Det er jo en indikator på, hvad han sådan ligesom kan. Det er ikke godt, det her. Nej, det er dårligere, end jeg er forventet. Bestemt heller ikke hans favoritdisciplin, men han skal alligevel... Han må ikke tabe så meget på sådan et prolog her. Brad Wiggins er afsted, og så koger det i London. Han er simpelthen vokset op på ruten, stort set. Det var her, han købte sin første cykel. Det er her, han har gået i skole. Det er her, han har trådt sin barnesko. Han er født i Gent i Belgien, søn af en banerytter, en 6-dagesrytter, Gary Wiggins. Men det er her, han har boet, og det er her, han er på hjemmebane. Vinderen af prologen i Dauphiné-Libéré. Måske den største favorit af alle, men sikke en tid, han skal slå, hvis han skal vinde. Der forsvinder Klöckners tid. Så er det Hindkapis tid, han kører mod. Nå, han heller ikke. Samtidig har vi uden for billedet fået sat Thor Hushovd afsted, sidste års prologvinder. Han har altså tabt tid på hjemvejen. Han har tabt meget tid, men nu går femte bedst. Men hvad rækker det til for Wiggins? Tredje bedste tid. I Frankrig har de TGV-toget, i Schweiz har de ham her. Fabian Cancellara i sit livsform på vej til det, der måske bliver et attentat mod Andreas Klöckners tid. Prøv lige at se det trøje her. Ja, han har kadencen. Det bliver mildt sagt spændende at få en mellemtid på den her fyr. Er han 7 sekunder hurtigere end den tid, vi før kaldte uvirkelig. Ej, det er de store drenge, der er ude og lege i London. Her. Han har været lige ved at hente Cadel Evans. Hvad er det, han har gang i, denne her mand? En schweizer i London. Øverst på podiet. Hurtigst af alle. Fabian Cancellara, manden, der havde det største pres på sine skuldre og lever op til det. 8 minutter og 50 sekunder. Det kan jo ikke lade sig gøre. Jamen, det er fuldstændig vanvittigt. Facts. Fabian Cancellara vinder. Og et gul trøje i morgen. 13 sekunder foran Klöckner. Ja, så kan man jo dvæle ved de billeder her. En mand og hans maskine. Det er den eneste, der i langsom gengivelse stadig går hurtigt med benene. Det kan ikke lade sig gøre at lave langsom gengivelse bare mere. Ja.
Nej, det er ikke det glæde. Det har han drømt om, det her. Det har han virkelig fantaseret om. Og så er hans Tour de France allerede en succes. For det var det, han var med for. Det er en af de største dage i hans karriere, det er der ingen tvivl om.